Ja, men der er tysk ord. Jamen, det må du godt gøre. Jamen, du må ikke tage vand. I kan ikke gå ind lige her, fordi det er jo simpelthen bare busk og så vand, han havde sagt. Der er så fint herinde, Jens. Okay. Er det? Ja, lige under. Ja. På stængerne der. Har du et lidt Pas lige på stængerne, Kandskub, de stikker herinde af. Ja, jeg står hernede, Jens Leif. Har du ikke noget net? Jo, jeg har da net. Har du? Står der med et net? Nej, det er da plads. Det var langt siden. Kan man overhovedet se den? Vi skal være parat her. Det er ikke noget, jeg har fået. Hallo, jeg har fået en. De kan godt blive ud begge to. Nej, for helvede. Der er grene hernede. Nu sidder den i det. For helvede. Nej. Jo, fordi nu sidder jeg fast nu. For helvede det. Jeg kan lige tage de her stænger heroppe. De her tre her. Ej. Ved du hvad? Det var der. Den glider bagud. Jamen, den skal bagud. Ellers kan I ikke komme ud, Ole. Båden. Jamen, den skal bagud, Ole. Nå. Ellers kan I ikke komme ud. Så fik den fri igen. Har du den stadig? Ja, kan du ikke se efter. Jo. Hold da kæft, mand. Der er nogle grene her. Nu er han lige dernede under. Ja, det kan man bare ikke se. Nej, den går dybt. Den er her. Jo, der! På 17. Den er pæn. Den er sgu stor. Det er sådan en på en 8 kilogram eller sådan noget. Jeg tror, jeg ikke kan gøre det. Jeg tror ikke, det kan gøre det med 8. Vi skal længere ned. Jo, nu skal vi lidt ned efter. Men pas på ikke at komme for langt ned også. Nej. Ole. Den er ikke træt endnu. Du skal ikke for langt ned. Nej. Det ved jeg da godt. Det er også derfor, jeg bliver her. Men der er altså bare grene derinde i bunden. Da flyet satte sig fast, kunne jeg mærke. Nå. Jeg kan se nogle grene Nej, der. jeg kan ikke se den eneste gren. Nej, men de er der sgu. Det kan jeg jo mærke. Vi skal nok lidt længere ned til pynten dernede. Men den skal først være træt. Nej, det skal de altså ikke. skal Kan du ikke se, den går ud i Det er meget værre. Den skal være træt først, jo. Jeg skulle bare køre den her. Indtil den er fuldstændig død, så kører vi den ind i overfladen. Det vil jeg også sige. Ja. Så kan jeg da gå ned og fange en gris igen. Det ville være sejt. Det var da også til satans. Hvad fangede du den på? Det var en krokodil. Bare sådan, nej, det var sådan kastet ud bare. Og lige da jeg kastede ud dernede, 2 meter ude, jeg står og kaster langt ud, så springer der en ud af vandet lige foran næsen på mig. Det så godt, der var flere, der sprang ned ved dig. Ja. Lige bare ved du, hvad jeg gør. Det får vi godt nok. Siger du. Godt nok her. Ikke til at se, hvor er linen henne. Den er meget blød, den stang af mig. Måske. I skal ikke hen i de træer derhenne, der kan I ikke komme i land. Nej, det duer ikke, I skal ind her. Ja. Du vil hellere vente til lokalen med at tage udløs, tror du ikke? Jo. Bestemt. Ja, det er det samme som at tabe den og gå ind nu. Det skal være helt fladt. Flag som en pancake. Så nu tager den udløb. Ja. Der er ikke meget knarre, der er på det hjul der, hva'? Kan du ikke høre det heroppe? Nej, jeg kan ikke høre en ski. Er der en af jer, der gider komme ned og tage imod båden? Ja, vi kommer. Det tager lang tid nu. Men du ved aldrig, hvad langt den gør. Hvis du kommer herind, så skal der fandme være knæt på lige på stedet. Net med kort line, Ole. Det ved jeg godt. Skal vi rulle lidt ud? Nej. Ikke nu. Bare hold den her. Det er det her, vi ikke kan lide.
ja. Det var godt lide. Ja, det er godt lide. Ja. Jeg hænger der, så er jeg godt tilfreds. Hvis laksen ikke kan lide det, så er det spørgsmålet, Ole, om du kan lide det. Det er en ordentlig sekt, der er inde i før, i hvert fald. Hvis han bliver ved med at spole ind hele Den er tiden. dyb. Det er godt, Ole. Jeg spørger, om det er godt. Vi har ikke set den endnu, vi har ikke. Jo, vi har set den heroppe. Hvor vi har set den herovre. Det er sådan en på en 8-10 kg klassen, tror jeg. Ah, Det er svært at vurdere, synes jeg. 9,5. 9,5. Der var den. Så nu begynder der at ske lidt. Nu kan godt gå ind og tage. Vil du ind? Den er her. Ja, det er en stor fisk. Det er en stor fisk, for fanden da. Den er 10 kilo. Tror du, den er så stor? Ja. Den er ikke helt træt endnu, Ole. Der er grenen dernede. Den er ikke Så må jeg træt endnu. trække ud. Lidt længere ud. Det er godt mærke. Kan vi gå lidt højere op, måske? Ah, der er sgu også grene op, der. Det bliver fandme ikke bedre, det der. Nej, der er endnu værre. Ja, så venter vi lige. Så kører vi lidt med den her endnu. Ja. Det er fint her, der er ikke noget. Ej, det er også sgu da en pæn stor fisk, for fanden da. Hvis den bliver så træt, så du kan kane den herover til net. Jamen, det er også det, jeg vil. Ja. Du skal ikke prøve på at fange den. Du har aldrig drømme om. Jeg rører intet. Har du en sten i? Nej, det behøver du ikke. Nå. Den er så dyb, den her. Nå, okay. Skal vi have en gafkrog klar også? Nej. Det er ikke nødvendigt. Går jeg forbi bådene nu? Normalt ikke? Nej, du er lige på højde kun. Lige på højde med båden, du. Ja, nu er du i hvert fald fri af båden. Okay. Du vil lande ud? Ja. Jeg har fint op i overfladen. De støtter båden. Jeg har båden. Kom bare ud. Fint nok. Der bliver hurtigt dybt. Ja, op til landet. Nej, jeg skal. Jo, du står her. Du ikke selv. Det skal jeg se. Hold kæft, den er stor, Ole. Lidt op på Jeg stod ikke for fat i flyet. Ja, jeg gør ikke noget. Jeg kan den ind i net. Ja, den har prøvet det før. Den burde fast det der. Så det er en anden. Ja. Wow. Wow. Ja, ja! Godt. Sådan, Ole. Yay! Det er godt, ven. Det var godt.
Det er godt, når de bygger Jeg net, tager det der. stangen, så kan du selv bære fisken. Så vent lidt. Så giv mig stangen. Kan du selv vinde nettet? Ja. Så du må ikke lægge nettet ned igen, så kan du komme ud af nettet. Godt, Jens. Ja. Jeg troede sgu ikke, den var træt endnu. Det var godt, Jens. Det var godt nok. I kan det lort der. Nej, det er en pæn fisk Ej, for den er fanden fin. der. Ja, det er en pæn fisk. Rigtig flot ude. Nydelig. Den er ikke så stor, som den anden kan få i dag. Nogle af dem. Ja, den er ikke så stor. Nej. Jeg tror ikke, den fisk er den. Mm. Nej. Skal du klare det? Ja, det er Kan I ikke lige komme og hjælpe Ole her? Jo. Spiller du med? Spiller du med? Hvad skal du med? Ej, det er godt nok en flot fisk. Den kan godt veje 10 kilo, den der. Ja, den er ikke den værd. Hold kæft, den er flot. Ja, den er stærkt flot, du. Den har i hvert fald sine 10 kilo, det er helt sikkert. Nej. Hvad? Har den ikke? Nej, 8. Ja, den er fandme flot. Du skal ikke... Du skal slå den ude. Nå, og du skal ikke stikke den. Ah, men sådan en lille en. Og det er nok. Nej. Der er en, der har en sten. Der er en stor mursten her. Jeg vil have den. Pas på stangspidsen. Det er for voldsomt. Ja, der er en her igen. Der ligger en sten lige her. Skal du bruge den der? Ja. Ja, det er Tillykke. Fandme godt. Tillykke. Tillykke igen. Godt. Rigtig godt det der. Rigtig godt. Godt roet. Hold kæft, hvor du roede derovre, da du tog du ud af det hul derovre. Ja, ja. Det så pisse godt ud. Den der var 2 gange større. Og lus på den. Ja, lus på. Så I den, der sprang bagved og lige Ja, efter? jeg hørte den også. Nå. Ja, ja. Det er flot, den der. Åh ja, men du ser den godt, Ole. Ormen. Helt nede i svøm. Nå ja, det kan jo være bedre så. Og der er havlus på. Ja, det er... Men du se Nej, der er en lang hæle på den ene havlus der, hva'? Ja. Den er helt frisk op på. Nå, nu går jeg ned. Det er der grønlandske nu.